ottekant. Vi har en ottekant, hvor vi skal finde længden af diagonalen, som er den blå streg. Måden man gør det på er ved at sige a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Vi ved, at den ene længde er 4 cm, og så skal vi finde kvadratroden af 18. Så nu ved vi, at c i anden skal give 18. Det er en ligebenet trekant, som betyder, at den har to sider, der har den samme længde. Så nu skal vi finde ud af, hvad a i anden og b i anden er, og så det også giver 18, det vil sige c i anden. Det halve af 18, det er 9. Okay, så vi skal finde et tal gange med sig selv, der går op i 9. Så for at finde ud af, hvad a og b er, så skal vi finde kvadratroden af 9. Fordi 9 er a i anden og b i anden. Og kvadratroden af 9 er så 3, så det vil sige, at a og b er lige med 3. Så nu ved vi, at det kommer til at hedde 3 i anden plus 3 i anden er lige med 18. Nu ved vi, at de korte sider af trekanten, altså a og b, er 3 cm. Og den lange side er 4 cm, som jeg skal se. Så for at finde længden i diagonalen, skal vi tage trekanten. Side A er 4 cm, og side B er 10 cm. Nu skal vi så finde ud af, hvor lang side C er. Og ved hjælp af Pythagoras, så siger vi 10 i anden plus 4 i anden, som er lige med c i anden, som er 116. Så nu skal vi tage kvadratroden af 116, fordi det er det modsatte af i anden. Så nu har vi fundet længden af vores diagonale linje, som er 10,77 cm lang.